floorball og kunst. Hvordan får I det til at hænge sammen? Hvorfor ikke? Børn i bevægelse, det er også noget, jeg udtrykker sig. Hvordan er sporten ellers sådan generelt? Jeg ved ingenting om det, så jeg prøver at lære det her. Floorball, det er jo meget forskelligt for hver person, både fordi man spiller forskelligt, men også fordi alle og enhver har forskellige positioner, så der er ikke, der er ikke to mennesker floorball nøjagtigt ens for. I dagens finale blev fra Aarhus med Karlmester. Det er rigtig sjovt, rigtig fedt at se, at der er så mange mennesker, der ser som floorball. Altså, det er sgu ligesom fodbold. Altså, det er rigtig fedt. Jamen altså, dagen i dag er jo den store finaledag, hvor det hele kulminerer efter en lang sæson, og hvis jeg skal tale lidt ud fra mine egne erfaringer og stået der et par gange som træner, så er det jo det her, man kæmper frem mod efter en lang sæson, så det er fantastisk at få lov til at selvfølgelig spille med om guldet, men også få lov til at vise sig frem foran alle de her mennesker, der er mødt op i dag, så rammerne er på plads, så jeg er sikker på, at spillerne og trænerne og ikke mindst tilskuerne får en fantastisk oplevelse. Ja, nu er det jo første gang, jeg er til DM-finale. Jeg har været til en ligakamp, hvor der også var fuldt hus og rigtig god gang i butikken. Og jeg må sige, her er jeg jo også imponeret over den gode idé, forbundet har fået med at samle ikke bare DM-finalerne, men også ungdomsstævne og en hel masse aktiviteter, som jo gør, at der er jo liv og glade dage i hele det her kæmpe område her. Så jeg tror, det er en rigtig stor dag for floorball, som er ved at udvikle sig til en publikumssport uden sådan det helt store ydre omstændigheder, og så er det jo ved at blive en af de idrætsgrene, som der rigtig kommer mange folk ud og kigger på. Det er jo en rigtig god idé.
fantastisk. Meget, meget, meget flot og vidt bredt dækkende arrangement, synes jeg. Det har da været et fint event. Godt, altså nu har jeg været både i Aalborg og i Aarhus. Det har helt klart slået både Aalborg og Aarhus. Jeg har været frivillig, så jeg har haft en hård arbejdsdag, men det har totalt været det værd, så det har været fantastisk. Vi har jo før oplevet det stille og roligt også, men der har været så mange aktiviteter hele tiden, at man faktisk ikke har nået at se det.